Luk News, vi er i dag kommet i Høje Tistrup Hallen, og her sidder vi med Gitte Bertelsen, og det er der en grund til. For den 25. august, der er der stor yogadag her i Høje Tistrup Hallen. Gitte, hvad er yoga? Ja, det er mange ting. Det spurgte jeg også om, og det har jeg også elever om, der spørger på min hold, hvad er yoga? Hvad er forskellen på alle de her forskellige slags yoga, der er? Jeg underviser primært i yin-yoga, det er den, jeg har forelsket mig i. Det er den stille og den rolige, og, hvor vi arbejder med vejrtrækning og arbejder med kroppen. Der findes flere forskellige slags yoga, så det skal vi have afprøvet der til den her event, som jeg holder. Ja, er der noget med, der er seks forskellige? Seks forskellige grene af yoga. Ja. Der kommer fire andre yogalærere, og så skal vi have noget dynamisk yoga, noget power yoga, noget hatha yoga og noget yoga nidra, som er rolig, og så noget yin yoga. Ja. Så kan man komme og afprøve. Der er noget med, du har en hold eller to her i Tistrup. Hvor mange er I der? Jamen, jeg har to hold, et om onsdagen, og jeg har et om tirsdagen. Det er på onsdagshold, der er vi 40, og det er om tirsdagen, der er vi 30. Yoga, det er noget, der ligesom tager til, at der bliver flere medlemmer, eller hvordan er den udvikling værd? Altså, jeg kunne se i fjernsynet, at der er 9% af Danmarks befolkning, der dyrker yoga, og det er opadgående, så ja, det er stigende. Ja. Jeg synes lige her, inden vi lukker af, så skal vi lige prøve en øvelse. Har du en øvelse, vi skal lige se? Jamen, den øvelse, som jeg sidder i her, det er faktisk en kneeling, hedder den. At komme ned og sidde på skinnebenene. Vi har noget fordøjelse, der går i vores skinneben, så, og der er rigtig mange, der har problemer med at komme ned og sidde på deres skinneben. Din væv her, dit bindevæv her på lårene kan være for kort, så det at kan komme ned og sidde er også et problem, men det har vi råd for, og jeg har, kan hjælpe med forskellige ting, så man kan komme ned og sidde. Men sidde her lige så stille, håndfladerne på lårene, og lad skuldrene blive afslappet, træk skulderbladene ned af ryggen og luk øjnene. Og bare lad vejrtrækningen flyde helt automatisk. Det er i hvert fald en øvelse, alle kan være med til. Det er i hvert fald en øvelse, alle kan være med til, men du kan jo komme og prøve det den 25. august her i Tistrup Hallen. Alle kan være med.